Her til venstre i billedet, og så ikke mindst bagved, men der står sådan et udsnit af nogle af alle de ting, som jeg har gået og lavet her de sidste år til halvår. Og nu var det ikke så længe, inden jeg holder en pause med at lave ting her i værkstedet, men inden jeg gør det, så vil jeg lave to ting mere. Og måske ikke sådan helt overraskende, så er det stadigvæk det der fugletema, som jeg kører i, fordi jeg vil lave en redekasse mere og et foderhus mere. Og det skulle helst blive sådan en sammenblanding af alle de redekasser og fuglehus, som jeg har lavet her de sidste 2-3 år, og ikke mindst også stilarten med den sidste postkasse, som jeg har lavet. Og for dem, som har set den sidste postkasse, jeg har lavet, så kan man sådan rimelig godt forestille sig, måske, hvordan at, det kommer til at se ud. Og det var det.